Have you ever say Pongas again? Yeah. This song Pongas the Master. So, for the video, first time, it's the young man. Yeah, so, I'm going to come up with my other. I'm going to sing only here, Pongas. Det er vildt at se, hvor der var et kæmpe hul der. Man har gravet ud, og så har man puttet en meter beton i, og det er altså rigtig meget beton, man har puttet i. Det er vildt. Jeg går lidt videre og kigger. Ja, så er jeg ude ved en anden bunker igen her, og det ser ud som her har, tror jeg, at der har været skinkevær, som kunne skyde ud her, og så tror jeg, at den jordvold, vi så frem, den ikke var, som kunne skyde lige ud, når fjenden er kommet. Men det er jo så lukket til med årene, ikke? Så det er mange også helt vildt.